kostbud? Ja, det er det. Det er fordi, jeg har fået fodbold i stedet for shampooer. Nå, det er jeg ked af. Dem kommer jeg med nu. Men det er godt at høre. Vi ses! Professor, Jeg er lige her. jeg er kommet med din pakke. Ej, du har min shampooer. Den er tung. Ej, det er jo godt nok tunge. Jeg er ked af, at det blev blandet med Ej, fodboldene. det er jo shampooerne, jeg havde bestilt. Nu har jeg jo shampooer. De tungeste. Øj, det kan jeg godt nok også se. Øj.